I den her video vil jeg komme lidt ind på samarbejdet mellem røntgen og scanning. Til at illustrere det vil jeg lave et lidt tænkt eksempel. Det pågældende ben her er hesten halt på. Vi har netop lagt lokalbedøvelse ind i hestens kodeled, og herefter er hesten blevet tydeligt mindre halt. Det værer så dermed, at vi kan sige, at hestens halthed skyldes noget i kodeledsregionen. Det næste skridt vil ofte være for os, at vi går videre og tager nogle røntgenbilleder. Her er et røntgenbillede af en kode lige for siden. Røntgen er en rigtig god metode til at undersøge knogle og knoglestruktur. Det vil derfor være en god metode til at fange knoglenuddannelse som tegn på slidgigt, frakturer, revner, fragmenter eller cyster i knogle. Derimod er røntgen meget mangelfuld med henblik på at undersøge bløddele, det vil være sig sener, ligamenter og også til at undersøge brusk for eksempel. Er det nogle af disse strukturer, der mistænkes, så vil man gå videre og anvende en anden undersøgelsesmetode.